Starten er gået. Vil give os her. Vi har Vanilla. Er det video? Hun er... Er det video? Er det video? Er det video? Vi har rundet Beach Bumpin' på San Francisco. Det har vi. Der er rimelig gang i løbet. Juhu! 1 kilometer. Vi har løbet i 1 kilometer. Vi har 2 minutter, tror jeg. Det tror jeg aldrig. Det er funky. Lige nu der er vi stormfriske. Vi har været i panik fra morgenen af. Troede at timen var forkert. Vi er med. Sådan. Nu er vi klar. Damerne er kørende. Alt. Og det bunker, og vi er på vej til at komme Viewhouse tilbage over fucking fedt over Golden Gate. Vi har Daniel, der stadig skal ned og vende. Og vi har vendt. Ja, okay. Og vi har snart løbet 10 miles og 3 igen. Og status. Optur på. Vi er sat med godt. Damerne, de er højere og vildere. Bang! Og vi tager nu her status på anden sidste video. Ja, vi er stadig i godt humør. Og ingen er døde. Og vi med vores forhold i mængden, og det er så pisse godt.